Hej, og jeg hedder Anne. Jeg har lige fået verdens sødeste lille mus. Okay, det er godt nok ikke hamster, men dens navn er lille mus. Den er lidt sprallerig, og hun pøllede den lige. Nå, det gjorde den vist ikke. Nej, det gjorde den ikke. Nej, nu ser vi syner. Nå, nu pøller Pølle. Ja, det er ens kælenavn, det er Pølle. Hov, Pølle. Godt så. Her Pølle. Kælepot. Er du en kælepot? Er du en hver kælepot? Potte. Er du en hver lille kællepotte? Er du en hver lille kællepotte? Hvad? Se herovre, der har vi sådan en spur. Med mad og vand og noget. Og så herovre, så har vi det, som jeg kalder den skravlegård. Hvor den kan gå. Og sådan noget, hvor den har papruller og mad henne i butikken, som jeg kalder den. Det er dens kasse, den var i fra starten af, til jeg købte den. Og så er den ikke ret gammel. Jeg har kun haft den i 2 dage. Her gider vi godt lige tage den. Så falder den ned. Ja, det er jo flot, lille mus. Kom her. Så laver den nogle fine piller, hva'? Som min mor sagde. Det er jo nogle fine piller. Du var lidt ked af det i går, fordi du synes ikke helt, det var sådan at få en hamster, sådan som du havde forestillet, eller hvad, Anna? Nej, men det er det der. Er hun blevet sødere, eller hvad? Ja, hun er blevet meget sødere. Hvordan sødere, synes du? Hun er blevet ikke så vild længere, sådan kan man. Hun er blevet en rigtig værk hele på det. Bortset fra hun løber nok lidt meget på ens ærmer. Og så pøller hun lidt meget. Vil du gerne lige hen og så et lille bord her? Dejligt. Tag det her bare roligt. Så griber dig. Godt. Fik du der lige en lille legetur. Mor? Det er bare fordi, hvis vi skal have med det der bur, så vil jeg helt gerne have sådan et. Det er fordi, at det findes nemlig også til ørnrotter. Så kan man få sådan et bur, så er der lige sådan en der lang en hen til den næste bur. Nå, skal vi gå mellem burene? Så kan man bare lige kravle op i det der, så er man ved det næste. Det vil jeg helt vildt gerne have. Du ønsker dig. Nu har du fået det der, ikke? Ja. Verdens sødeste hamster. Hamster. Jeg har taget et billede af hamster, og har taget et billede af Gud. Så kan hamster godt lide salat. Hamsteren her kan godt lide salat. Lille mus. Hvad skete der? Hvorfor hedder den egentlig lille mus? Det var fordi, at jeg synes faktisk, det var et godt navn. Derfor. Og fordi jeg tænker, jeg er lille. Men jeg synes bare ikke, en lille hamster kan så godt sammen. Så jeg fandt på lille mus. Sådan et Thales sovedyr hedder også lille mus. Ja, men det var ikke derfor. Nej. Det var ikke lige derfor. Nu har du vist på den narstreg, hva'? Godt, det er lige, hvad du har lyst til. Kom der kun en trang igen. Jeg skal lige børste lidt.
Sådan er det jo at være et hamster. Har du hader lidt på ryggen, det ved jeg godt. Vi kan godt slukke kameraet. Farvel. Farvel, hamster. Farvel. I love you, hamster.